tillykke med prisen. Hvad har sådan en pris af betydning for dig? Jamen, det er da en kæmpe ære at få den, altså efter mange års arbejde i en gymnastikforening, så det er jeg da rigtig glad for. Hvordan? Dejligt. Har du forventet at få den her pris? Rosen over på vejen. Kunne du genkende noget af det, der blev sagt? Bestemt. Det passer nu rigtig godt på, det der blev sagt for mig. Så jo, helt sikkert. Hvad vil du bruge den her pris til? Jamen, jeg vil fortsætte mit arbejde. Det er vi simpelthen nødt til. Så simpelthen kan få nogle flere til at hjælpe til rundt omkring. Så dejligt. Så du kommer til at fortsætte. Det kommer en endelig bøn fra din formand, at du skulle fortsætte. Ja, men helt sikkert. Jeg er nødt til at fortsætte. Gymnastikken skal jo fortsætte, så vi skal bare arbejde videre. Jo. Tillykke med prisen. Hvad betyder den for dig? Jamen, det har været en stor personlig glæde at modtage prisen. Det var meget overraskende. Der må være nogen i kunstforeningen, og også blandt egne familiemedlemmer, som har holdt det her godt skjult for mig. Jeg anede ikke noget som helst, før end at Sibel Dennis læste mit navn op, og jeg blev meget lille i det øjeblik. Hvad tænkte du, da dit navn blev sagt? Jo, men hjemmefra skete der det, at min kone havde bedt mig om at tage noget pænt tøj på, for jeg troede, vi skulle ud og spise. Og da jeg så ser min datter og mine to stedbørn komme ind ad døren, så tænkte jeg, her er ugler i mosen. Der må være noget under opsejling, som jeg absolut ikke skal vide noget om. Meget overraskende, men også meget glædeligt. Det er en stor personlig tilfredsstillelse at vide, at noget af det arbejde, jeg og de øvrige bestyrelsesmedlemmer i Ishøj Kunstforening har ydet gennem årene, bliver påskyndet på denne her måde. Det er jeg og de andre meget glade for. Og at Ishøj Kommune i øvrigt altid har været meget vågen over for det arbejde, der er sket i foreningerne. Jeg har jo været formand i Ishøj Skakklub igennem 13 år, fra 2002 til 15. Og der har der aldrig manglet kommunal opbakning. Det er utroligt dejligt. Du så lidt overrasket ud, da du fik prisen. Hvorfor det? Jamen altså, jeg havde ikke rigtig fået noget at vide, så det kom lidt som et chok for mig. Jeg har altid drømt om, at Ishøjde på et eller andet tidspunkt skulle vinde en pris til det her. Men jeg har aldrig troet, at det skulle være mig. Der er også så mange andre gode ledere nede os også, som ligesom også kunne have fået den. Men at det blev mig, det er jo bare heldigt, kan man sige. Hvad betyder sådan en pris for dig? Jamen, det er jo et kæmpe skulderklap for alle dernede. Altså, det er jo børnene, jeg er der for. Så det er jo egentlig et kæmpe skulderklap både for dem, men også for alle dem bag gruppen. Og sådan, ligesom. Så man kan sige, at om det er personligt, ja, altså, det er jo et kæmpe skulderklap, og jeg er meget stolt af den. Og det er noget, jeg vil tænke tilbage på resten af mine dage. Meget taknemmelig for alle dem, der står bag mig. Så. Hvorfor tror du, at du fik den her pris? Uha. Jamen, jeg tror, at det er fordi, at jeg måske er... jeg er god til måske at inddrage børnene og snakke i børnehøjde og ligesom inddrage børnene. Ikke tage ned til børnene, men altid er der for dem, hvis de har det svært eller der er et eller andet. Og så har vi bare en god kutume dernede for bare altid at komme med et smil på læben, selvom man har en dårlig dag. Så kommer man altid med et smil på læben, fordi det nytter ikke noget at være sur. Og du fik nogle rosen over på vejen, hvor der måske blev forventet lidt af dig, at du måske skulle ud i rummet. Er det noget om snakken? Nej, jeg tror ikke lige rummet, det er mig, men jeg har altid drømt om store ting. Men nu må vi se, hvad der sker. Altså, jeg er stadig en ung fyr, så der er jo masser af år endnu, før jeg kan... Så der er masser af tid nu til, at jeg håber på, at jeg kan gøre en forskel for verden. Det er mit store mål. Tillykke med prisen for... Jeg siger tak for det. Vi er stolte af den pris. Det har da betydet en hel del for holdet, at vi har fået den anerkendelse for det stykke arbejde, vi har gjort. Det kommer overraskende, det vil jeg så sige, men vi er stolte og glade. Hvad kan sådan en pris bruges til for jer? Jamen for os, så kan det bruges til
det vi lige har startet, og det er en ny klub for 60 plusser. Team Ishøj har vi startet for 60 plusser, og der kan vi da bruge den her pris til at profilere os med, og det vil vi da gøre. I har gang i nye projekter, og I kører bare det ud af, som man siger. Ja, jeg kan sige, at teamet har holdt ved, og vi har også besluttet at lave et nyt projekt i år, og vi er i fuld gang med planlægningen, og det bliver til vores venskabsby i Holland, Valre, og der kører vi også 1200 km, og det ser vi rigtig, rigtig frem til. Det bliver i august. Vi kører en 10-dages tur, og planlægningen er rigtig godt i gang. Det bliver super. Og som der blev sagt i videoen, I er kommet for at blive. Bestemt. Vi er kommet for at blive, og vi kan sige, at det sociale i vores tilfælde er i højsædet. Motion og sundhed er også en del af det, men det sociale